skal til det. Du skal ikke det, men det er vel... Det er der synes, det er sjovt. Er det meget, jeg synes, det er sjovt? Så kommer jeg til at klappe sådan et Er du klar for? Jeg tror nok, den optager. Du kan altid klippe i det, kan du ikke? Ikke hvis ikke den optager. Nu skal vi selv spille musik denne gang. Det var det der. Og det gør den. Ej, men den åbner sig så ikke. Nej, det kan den ikke. Den sidder fast. Nej, det gør den så. Er der ikke mere? Nej. Hvor er det hyggeligt. Og der er en fodbold. Det var en pokal, som blev til en fodbold. Tillykke med fødselsdagen! Ja, tak. Ja! Er det fint? Hvor lang tid bliver Nej. Så. Den stopper, når vi ikke gennemfører badet og hænger færdigt.